4.500 danskere lever med en alvorlig nyresygdom. Det gør deres familier og venner faktisk også. Det kan være svært, men det giver også muligheder. Her ligger min bedste ven Jan. Han bad mig om at lave en film om den nyresygdom, som han og mange andre kæmper med, og som så mange er døde af. Det havde jeg ikke meget lyst til, for han havde det ikke godt. Men her er hans historie alligevel. For det drejer sig om mange andre end Jan. Læger og forskere gør, hvad de kan, men der er behov for en indsats, også af almindelige borgere. For flere af sygdommene går i arv, og det gør udfordringerne til fællesskabet og den enkelte også. Ja, det er snyde. Der er ingen mænd. Jan Thøgersen har arbejdet over det meste af verden. Han har opbygget sit eget firma, fået en familie og to børn. Han har masser af venner. Men når sygdommen tager alle kræfter, og behandlingen lægger beslag på en stor del af hans tid, så føles livet halvt. Jeg har haft det skideskægt det meste af mit liv, og gjort rigtig mange sjove ting. Hvis jeg kunne drømme om det, så gjorde jeg det. Der er ikke to dage, der har været ens i mit liv. Det er det så blevet til her på det sidste. Her på det sidste er der mange dage, der ligner hinanden. Jeg har arvet en sygdom, en arvelig sygdom, der hedder polycystisk nyresygdom, som jeg gerne havde været foruden, men som jeg har levet med hele mit liv, men som først her sidst i 40'erne er gået hen og blevet et stort problem for mig. Jeg er i dag i en situation, hvor jeg er noget mere bundet til mit hjem, og ikke mindst til Skejby Sygehus, som jeg skal besøge 3 gange om ugen for at få renset mit blod. Det, der hedder dialysebehandling. En livsnødvendig behandling, som er meget tidskrævende, men som jeg dybest set bare skal være glad og taknemmelig for. Den holder mig i live og renser mit blod for affaldsstoffer og holder mig godt kørende. Sygdommen udarter sig på den måde, at man livet igennem får en række små, bitte små syster i sit nyrevæv. Og de syster, lige så snart de er etableret i nyrevævet, så vokser de og bliver fyldt med væske. Og den væske og de syster kommer bare til at fylde mere og mere af dit nyrevæv. De her nyrer, der normalt ikke fylder mere end en knyttet næve, pludselig fyldte det samme som en amerikansk fodbold. Og ikke nok med, at de var så store som en amerikansk fodbold, de var også ømme, fordi de var fyldt med de her syster. Men er helt ualmindeligt træt efter sådan en behandling. Så det har en kæmpe indvirkning på på dit liv og på din arbejdsevne, for eksempel. Så derfor ville jeg meget gerne, hvis jeg kunne komme et trin videre og slippe for den her dialysebehandling. Og det er den eneste vej ud af det er en transplantation af et nyt organ. Det her akvarium er min helt store fornøjelse. Der er imidlertid lidt problemer med rensningsanlægget, som jeg arbejder lidt med. Og det er jo lidt ligesom jeg selv har det i min egen krop for tiden. Jeg har også lidt problemer med mit eget rensningsanlæg. Det man kan sige, nyresygdommen her i de senere år har taget fra mig, er muligheden for at fortsat at realisere mange af mine drømme. Jeg er blevet lidt mere grounded, lidt mere begrænset i mine muligheder. Jeg har været meget træt i de senere år, efterhånden som nyresygdommen har taget til, og har ikke længere kunnet kaste mig ud i alle de her eventyr, jeg tidligere har
kastet mig ud i. Det har været at besøge indianere i USA og lave film om dem, og det har været rigtig mange spændende ting i mit liv, som jeg kalder eventyr. Faktisk er jeg i den helt vildt lykkelige situation, at min halvsøster nu her i en moden alder har besluttet sig for at donere sin ene nyre til mig, nu hvor jeg står og har brug for sådan en. Og det er jo simpelthen den mest fantastiske gave, man kan få i sin 50-års fødselsdagsgave. Det er så stort, at hun har valgt at tage det skridt. Ja, det er stort. Jan Tøgersens halvsøster Jenny har tilbudt at give sin ene nyre til Jan. Aarhus Universitetshospital Skejby foretager grundige undersøgelser og flere samtaler med dem begge, for at sikre, at det er en velovervejet beslutning. Det jeg jo egentlig gør, det er, at I ved godt, at I jo har læst og snakket om det og sådan noget på forhånd, men vi vil godt fortælle lidt om, og sådan vi kan også spørge lidt om, hvis der er nogle problemer, jeg har, eller tanker, jeg har haft omkring det. Det, der så skal gøres, det er, så skal Janne godkendes som donor. Vi synes, at alt er i orden, og hun kan komme igennem. Og hun har selvfølgelig i den her udredningsforløb også en mulighed for, hvis hun finder ud af, at det ville hun alligevel ikke mulighed for at sige fra. Det er der nogen, der en gang imellem finder ud af, når det pludselig bliver lidt mere alvorligt, så kan de godt synes, at det er nok lidt mere, end man egentlig kan stå distancen til. Det, der er vigtigt at vide, Janne, det er jo, når man giver nyre, så har man ikke ejerskab over den bagefter. Så du har ikke mulighed for at vende ham af med røg, sprut, piger og hvad han ellers kan finde på. Den mulighed har du jo ikke. Og det skal man bare vide, at man bagefter ligesom ikke kan... Man giver den fra sig, så man ligesom har det. Og det andet, man skal vide, det er, at ligegyldigt hvordan man vender og drejer, så plejer det at skabe nogle bånd, som... Jeg tror ikke, vi andre rigtig kan beskrive den, men det, at man har givet noget på den måde, det gør, at man får nogle tættere bånd mellem hinanden. På en eller anden måde, så bærer Jan noget af dit, og det skaber nogle connects, som man nok egentlig slet ikke kunne forestille sig inden, tror jeg. Og så synes jeg også, det er vigtigt at vide, og det har jeg også sagt til dig her, da vi snakkede om det før, det er vigtigt at vide, at der er en risiko, og det er der altid, selvom man er sund og rask, når man bliver bedøvet og opereret, for man kan dø af det. Den er lille, men den eksisterer. Men man skal vide det. Og grunden til, at man skal vide det, det er fordi, man skal vide, hvilken risiko man egentlig løber. Sådan set. Ja, men man er nødt til at være klar over, hvad det er, man går ind til. Det er jo egentlig det. Jeg glæder mig helt utrolig meget til den dag. Og håber og tror på, at det vil være vellykket. Og det, jeg frygter allermest, er selvfølgelig, at nyren ikke vil slå rod i den nye krop. Og vil afstødes. Det sker. Jeg håber ikke, det sker for mig. Jan og Jenny bliver indlagt den 18. august 2009 for at blive klar til operationen dagen efter. Altså Jenny og Maj-Britt, mine to halvsøstre fra min fars første ægteskab, har jeg jo ikke haft så meget med at gøre siden min tidlige opvækst. Men her i en moden alder har vi genfundet hinanden, og det er bare en fantastisk oplevelse at have fået et par ældre søskende. Hvordan har I det sådan nu her? Vi er nervøse. Forståeligt nok. Ja. Ja. Den ene skal med noget, og den anden får noget, og det er jo noget værre noget. Ja. Men det er jo også spændende. Ja, men det ville være mere spændende, hvis det var nogle andre mennesker kroppe, det foregik på. Ja, ja, det er det. Har I talt med nogen, som har prøvet? Nej, jeg synes, jeg er meget glad for, at det er min, ja, kan man sige. Ja. Ej, det er en spændende proces. Ja, ja. Og så må vi jo håbe, at det går efter bogen. Jenny og Jan får mere at vide om operationen, og Jenny får en sidste chance for at overveje, hvad det er, hun nu går frivilligt ind til. Da jeg voksede op, fik jeg at vide, at min mormor var død i en alder af 50 år. Det er altså den alder, jeg har i dag selv.
Jeg håber ikke, det sker for mig. Kirurgerne Ulla Møldrup og Øjvind Østrat samarbejder med et helt team om at fjerne Jennys ene nyre. De tager også en af Jans forstørrede nyrer ud, og endelig sætter de Jennys nyre ind i Jan og sætter den på plads. Når de er færdige, er den blevet Jans nyre. Spørgsmålet er, om den vil gå i gang eller afstødes. Jeg kan ikke nå dig. Jeg kan lige nå dig. Velbekomme. Jeg tror bare, vi skulle lige hilse på hinanden, ikke også? Op for helvede. Hvad var det, der skete der? Hold lige en journal ned. Ja, men nu kom jeg over og giver dig et snus. Det var dejligt. Nyren er straks gået i gang med at producere urin, og det er et rigtig godt tegn. Der er kommet en liter på en time. Jamen, det er helt fantastisk. Det var så dejligt at vågne op til. Du har rikket op her også. Hej, Øjvind. Dagens mand. Hvad så? Gør det godt nu her? Ja. Det går godt. Hils på dig ordentligt nu, når du... Håbentligvis er jeg rigtig vågen, og jeg også er vågen. Og du også er vågen, og det var du i går. Ja. Ej, men jeg føler næsten allerede i dag, at jeg er kommet til kræfter. Men det kan godt være, som Øjvind siger, at det er medicamenterne, der gør, at jeg føler mig så godt tilpas. Men altså, jeg føler faktisk... Og det er nok den kombination. Den kombination, vi har nogen, de fortæller mig, at jeg har fået nyren sat ind, og så kan de mærke, hvordan jeg lige vil sige, låg, det er lettere. Altså, ja. Klarheden, den dukker op i hovedet igen, når man begynder at samle tankerne. Man er jo nærmest helt højt på, ja. Oven på det, det er jo det, ikke? Så ja, det er svært. Så man slet ikke falde til ro. Ej, på det. Vi har siddet og fortalt en anden historie og følelser og alt muligt. For eksempel, så i nat klokken 2:45, der gik det op for mig, at jeg skal sgu da ikke kalde Jenny for halvsøster mere. Ja. For der er jo ikke noget halvt i det, hun lige har gjort for mig her. Så nu, fra nu af, er hun simpelthen bare min søster. Og så vil jeg da sige tusind tak til jer to og hele jeres hold. Det har været kulminationen af en lang proces, som du ved, Per. Helt tilbage fra C-ambulatoriet og så videre, så videre. Det her, det er indtil videre. Været en fantastisk oplevelse. Kulmination på enden proces. Ja. Så starter en ny nu. Så starter der en ny. Det. Men tak for det i hvert fald. Ja, vi har vel sådan et motto her, at arbejde og bære lønnen i sig selv. Ja. Det skal jeg huske, når vi snakker. Det er jo ikke smart lidt, kan jeg høre. Godt, tak for det. Jeg har fået et nyt liv. Altså, jeg er, har slet ikke de problemer, jeg slåsede med i årevis før det her transplantationsforløb. Det er simpelthen den største gave, man kan forestille sig. Ja. Altså, der er kommet overskud, der er kommet overskud til at gøre noget ved sine problemer og sine, ja. Sit liv. Ja, simpelthen, man kan pludselig begynde selv at bestemme noget, ja. Igen, reelt. Ja. Ikke? Det er jo ikke sygdommen, der afgør det hele. Nej. Sådan set. Nej. Som vi jo snakkede også om, inden jeg blev transplanteret, så sker der jo tit den her øget båndsfornemmelse, man egentlig har. Man kommer til at føle noget andet på en eller anden måde. Er det også noget, I har oplevet, eller hvordan har det været i jeres tilfælde? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror, den er svær at forklare. Det er svært at fortælle og sætte ord på, hvad det er for nogle fælles, en fælles oplevelse, man har været igennem.
Men jeg vil sige, at jeg i hvert fald kom meget tættere på Jenny i mine aftenbønner, end jeg nogensinde har været. Ja, jeg tror da også, at det er jo ikke noget, man sådan snakker om eller gør, men det er da sådan ubevidst, tror jeg alligevel, at de er tættere et eller andet sted. Ja. Det tror jeg. Og jeg tror, jeg er fuldstændig ret. Det er meget svært at sætte ord på, hvad det egentlig er. Det er noget, man kan mærke. Men egentlig at formulere ud, hvad er det, er en rigtig, rigtig svær ting. Fordi det er sådan en, den der bånden på det ubevidste niveau, som er forstærket på en eller anden led. Ikke? Ja. Da jeg voksede op, fik jeg at vide, at min mormor var død i en alder af 50 år. Det er altså den alder, jeg har i dag selv. At hun døde mere eller mindre med mig på maven. Jeg var lige født, jeg har hørt mange historier om, hvordan jeg lå på maven af min mormor på hospitalet, hvor hun var indlagt uden behandlingsmuligheder. Man havde ikke dialyse, man havde ikke transplantation, man havde faktisk ingen behandling. Jeg har jo selvfølgelig gjort mig mange tanker om den her lidelse kan gå videre, gå i arv til mine børn. Og det er smerteligt bevidst om, at det kan den godt. Jeg er heldigvis også bevidst om, at der forskes så meget i netop den her sygdom, at man allerede i dag i dyreforsøg faktisk er i stand til at stoppe udviklingen af de her syster i nyrevævet. Så jeg er næsten overbevist om, at næste generation får et helt andet forhold til den her lidelse, end jeg har haft det. I 2012 er det stadig ikke muligt at stoppe udviklingen af polycystisk nyresygdom. De alvorlige nyresygdomme vil også i en rumtid fremover være behandlingskrævende. Derfor er det vigtigt at støtte forskning i behandling og forebyggelse. Det er også en mulighed at give en nyre, som Jenny gjorde, men det er afgørende, at det er helt frivilligt. Måske ligger de allerstørste potentialer i at få styr på vores livsstil og tilsætningsstofferne i vores mad. Det vil forskningen skulle svare på i de kommende år og for de kommende generationer.